Hej med jer igen. Hvordan kan det være, at der ikke bliver oplyst omkring, at aspartambivirkningerne i medicin i Danmark, hvordan kan det være, at der ikke bliver advaret omkring medicinen, når der er, at der bliver advaret omkring fødevarer, drikkevarer, tyggegummi og alle de ting der? Hvordan kan det være, at medicinen bliver taget væk fra fokus af omkring, at der er aspartam i? Det kan jeg ikke forstå. Jeg kan godt forstå det på den måde, at hvis der er, at man gerne vil skjult gøre nogen syge, fordi der er 92 bivirkninger ved aspartam fra FDA's side, eller fra FDA's bivirkningsliste, så forstår jeg godt, at hvis der er, at man skjuler på den måde, man gerne vil gøre folk syge, fordi der er penge i sygdom. Det skal der så ændres på. Og jeg sad i går og undersøgte medicinen, og jeg troede faktisk, at jeg havde rimelig godt styr på, hvor der var aspartam i, hvor der ikke var aspartam i. Men så fandt jeg faktisk over 20 forskellige oveni, jeg kunne tilføje. Der kan åbenbart komme nogle nye, virkelig langt ude. Men der er lige en afstemning, der er afsluttet. Den har været kørt i 7 dage, cirka. Inde på oplysning om aspartam Facebook-siden. Der havde jeg en afstemning, hvor man skulle svare ja eller nej. Og spørgsmålet er her. Der oplyses ikke ordentligt nok om aspartams bivirkninger på produkter med aspartam i og i medicin med mere. Synes du også, at der burde oplyses om det produktet advarsler? 42 sagde ja, det vil sige 93%, og 3 sagde nej, 7%, og der var i alt 45 stemmer. Men det medicin, jeg gerne vil informere jer om i dag nu, er Salofalk, S-A-L-O-F-A-L-K, Salofalk, som er et middel mod tarmsygdommen. Og man kan også godt bruge det i behandlingen af blødende tyktarmsbetændelse. Jeg læser bivirkningerne op på det her medicin her, og aspartamsbivirkningerne bagefter. Bivirkninger ved Salofalk er: almindelige bivirkninger, højst 10 ud af 100 personer får bivirkningen feber, hovedpine, hududslæt, nældefeber. Sjældne bivirkninger, højst 1 ud af 1000 personer får bivirkningen betændelse i bugspytkirtlen, mavesmerter, betændelse i hjertets hænder, hjertebetændelse, svimmelhed, alvorlig hudreaktion og overfølsomhed over for sollys. Meget sjældne bivirkninger, højst 1 ud af 10.000 personer får bivirkningen, leverskade, herunder leverbetændelse, ophobning af galde, tyktarmsbetændelse, allergiske reaktioner i lungerne, lungesygdom, herunder arvæv i lungerne, lungebetændelse, væskeansamling omkring hjertet, blodmangel og øget risiko for infektioner på grund af mangel på hvide blodlegemer. Øget risiko for infektioner på grund af mangel på hvide blodlegemer. Og det står også der, ja. Øget tendens til blødning på grund af fald i antallet af blodplader. Ledsmerter, nervebetændelse f.eks. på arme og ben. Øget tryk i hjernen, hårtab. Allergisk hævelse i ansigtet samt mundhulen og strubehovedet. Overfølsomhedsreaktioner, herunder allergiske hudreaktioner og medicin fremkaldt feber, nedsat antal sædceller i sædvæsken, påvirkning af nyrerne, inklusiv betændelsestilstand i nyren. Der er set alvorlige reaktioner hos patienter med tidligere hudlidelser, f.eks. eksem forbundet med allergisk astma eller høfeber. Og det eneste, der som står, der står ikke nogen aspartambivirkninger, men der står Salofalk Intero depot granulat indeholder aspartam, der omdannes til fenylalanin i organismen, må derfor ikke anvendes af personer med følingssygdom, en syndefekt, der bevirker, at fenylalanin ikke kan nedbrydes. Det er så Salofalk. Er det ikke sygt, at det aspartam er i et middel mod folk, der er syge i tarmene? Tror I, det hjælper? Aspartam bivirkninger, FDA's
aspartams bivirkningsliste, der er 92 bivirkninger, her omkring 50 læser jeg op nu her. Så I også får det ud omkring det her medicin her. Synkebesvær, død, astma, udslæt, hovedpine, migræne, hjernesvulster, brændende vandladning, åndedrætsproblemer, depression, øde, infektionsmodtagelighed, søvnløshed, impotens, irritation, brystsmerter, følelsesløshed eller snoren i fingre, manglende koncentrationsevne, diarré, forvirring, nældefeber, kronisk hoste, markante personlighedsændringer, gigt, usammenhængende tale, andre allergilignende reaktioner, kvalme og opkastninger, vægtforøgelse, dårlig hukommelse, brændende øjne og hals, hårtab, svimmelhed, rystelser, kløe, ledsmerter, fobier, træthed, anfald og kramper, for hurtig hjerterytme, hjertebanken, gigt, tinnitus, panikanfald, menstruationsproblemer, uregelmæssig hjerterytme, muskelkramper, problemer med blodsukkerkontrollen, astmatiske reaktioner, overdreven tørst og sult, hukommelsessvigt, ansigtsrødmen, kronisk træthed, kan ikke samle tankerne, blodindsamlinger, angstanfald, højt blodtryk. Så dem skal du så også, hvis der du tager det her salofalk, det skal du så også inkludere i oven i de andre bivirkninger, som der også er ved det her medicinpræparat. Mere info, aspartam.dk, Instagram, YouTube, kan du også finde mig, oplysninger om aspartam der også, som noget nyt. Hej igen, og husk at dele videoen på gensyn.